Kære alle sammen, velkommen til videoserien De 3 bedste råd om konflikthåndtering uden skældud, som er en del af online-kurset 3xV-metoden, sådan løser du store og små konflikter uden skældud. Hvis ikke din skole allerede har adgang til kurset, så kan du nede i teksten her lige under videoen læse om kurset, og du kan også læse om en stor rabat. Og der kommer også snart en konkurrence, hvor dig og din skole kan vinde adgang til kurset. Men det er ikke det, det skal handle om i dag. Det skal nemlig handle om noget helt andet. Og så alligevel ikke, fordi det er jo en del af den her videoserie, og jeg har inviteret en gæst, som er ekspert i didaktik, og vi skal se lidt på, hvordan man kan forebygge skældud ved at have en hel masse sådan spændende didaktiske tilgange til, hvordan man planlægger undervisning. Og jeg har inviteret en gæst, en ganske særlig gæst, og hun hedder Line Rønn Shakur, og hun er ekspert i didaktik. Og for at fortælle lidt om Line, hvem er hun egentlig? Hun er lærer med 13 års erfaring ude i folkeskolen. Så har hun en kandidat i, i didaktik, og du har særlig fokus på, Line, det snakkede vi jo om, lige vi gik i gang med at optage her, det her med kreativ og skabende didaktik. Så er du også forfatter, og du underviser på KP, og så er du foredragsholder. Og Line, velkommen til videoserien her. Tusind tak, Mette. Tak fordi jeg må være med. Jeg er mega spændt på det. Jamen, det er jo en kæmpe fornøjelse, og altså konceptet er jo, som du ved, vi skal simpelthen høre dine 3 greatest hits. Hvad er dine 3 bedste råd til lærere og pædagoger, og så for den sags skyld også ledere ude i den kære folkeskole, i forhold til det her med, hvordan kan vi forebygge skældud gennem didaktiske valg. Og så en lille cliffhanger, så til sidst, så er der jo også det der med et fun fact om dig. Er der noget om Line, vi skal vide, som vi ikke ved, og som kan få et smil frem på læberne? Det har jeg faktisk glemt at forberede, så det bliver spændende. Men den kan du så have i baghovedet. Den kan jeg have i baghovedet, imens jeg fortæller om didaktik. Ja, og ellers så tror jeg faktisk, jeg har et fun fact. Okay. Så kan du samtidig sidde og tænke, hvad ved det om mig? Ja, lige præcis. Det bliver spændende. Ine, jeg har det sådan lidt take it away, og jeg byder ind undervejs og stiller nysgerrige spørgsmål, hvis jeg tænker et eller andet, og ellers så er scenen virkelig din, og jeg glæder mig så meget til at høre, hvad du har på hjerte. Tusind tak, Mette. Og tusind tak, fordi jeg må være med og få lov til at tale om det, som jeg brænder allermest for, og som jeg synes, og som har været min følgesvend sådan igennem mange år, at snakke med lærere og reflektere sammen om, hvordan vi får skabt et godt klasserum for børn og unge. Og jeg skulle ligesom tænke i tre bud på, hvad vi kan gøre i klasserummet for at mindske risikoen, eller mindske scenen, eller ændre scenen, så der kommer færre konflikter i vores klasserum. Og for sådan at starte med at ridse op, hvad jeg har fundet frem til, skulle være mine 3 bud, så ved jeg i hvert fald, at jeg har nævnt dem. Og så håber jeg, at jeg kan komme ind og uddybe hver 3 pointe. Det første, jeg kunne tænke mig at tale om, det er det, der hedder low floor, high ceiling. Lav tærskel og højt til loftet i didaktikken. Og det vil jeg folde ud lige om lidt. Så har jeg et andet bud, som jeg har valgt at kalde mere cirkus og mindre Shakespeare. Og det skal jeg nok også komme ind på, hvad det betyder. Det lyder mega spændende. Jeg sidder allerede og tænker, Ja, og så er der noget, der hedder barn før form. Og det er også noget, hvor jeg har noget på hjerte i forhold til, hvordan vi kan gøre det, og hvorfor det har så stor betydning for børnene og for fællesskaberne, at vi sætter barnet før formen, sætter mennesket i centrum i didaktikken. Yes. Men det første, jeg vil, det var mine 3 bud. Og det første, det er så at gribe fat i det super spændende didaktiske greb, der hedder low floor, high ceiling. Og fra nu af vil jeg kalde det lav tærskel og højt til loftet. Og det er jo lånt af en, der hedder Joe Bowler, hvis man vil ind og finde mere litteratur omkring det her didaktiske princip. Og for at vise det, så har jeg simpelthen lavet sådan en lille Lego-scene her. Og det er faktisk en af mine børn, der har lavet huset, tror jeg, for mange år siden. Men der er et lille hus, og så er der en dør her. Og så har vi en elev, og huset
illustrerer en opgave, en aktivitet, en faglig opgave, vi gerne vil have børnene til at engagere sig i. Og når der så hedder low floor, så betyder det faktisk, at der skal være en lav tærskel. Så når barnet nærmer sig opgaven her, så skal det være muligt for barnet at gå ind af døren, uden at skulle op over en kæmpe dørtærskel først. Og dørtærsklen, hvad er det for noget? Jamen, i didaktik, hvis vi sætter børnene en opgave, for eksempel at de skal lave et projektarbejde. Hvis man så har givet dem starter ud med at fortælle børnene, hvor mange krav og forventninger vi har til den projektopgave, hvor lang tid de skal arbejde sammen, måske 4 mand, og de skal lave en problemformulering, og vi gennemgår det hele meget grundigt, så etablerer vi altså høj tærskel. Så det er rigtig svært for barnet at komme i gang med projektopgaven, uden at snuble på vej ind i opgaven. Men lav tærskel, det er altså det modsatte. Det er, at det er muligt for barnet at komme ind i opgaven, og komme i gang før alle de her krav, før de møder alle kravene til opgaven. Når barnet så er kommet i gang med opgaven, altså kommet ind i sit projektarbejde, nu er det inde i huset her, så nu vipper jeg det lige, så kan man se, at der faktisk ikke er noget tag på huset. Og det betyder, at der er højt til loftet. Det vil sige, at barnet kan sådan set tænke frit herinde i opgaven, og kan finde på mange forskellige løsninger. Så der er ikke lagt noget tag på, som barnet kan støde hovedet imod. I kan også se, at der er noget, der er lidt anderledes ved det her hus, end et normalt hus. Og det er, at der er alt muligt gak og løjer på huset, som virker sådan lidt underligt, ikke? Der er en kage, og der er en hest og et træ, og jeg ved ikke, hvad det der er. Det er vist også en hest. Men det er noget, der også ligger i den her low floor, high ceiling. Og det er, kan vi på en eller anden måde gøre opgaven inviterende, sådan så man faktisk har lyst til at gå ind i det her hus. Så en inviterende opgave, noget, der på en eller anden måde piger en lidt, og man tænker, ej, hvad er det? Er det en kage? Det var da lidt interessant, det der. Så få opgaven til at være lidt inviterende, og så sørge for, at man ikke møder en høj tærskel, inden man kommer ind i opgaven. Så det er det, der ligger i det her didaktiske princip. Og en anden ting, som det her minder mig om, nu har jeg har været lærer i mange år, og da jeg mødte det her princip, så gjorde jeg faktisk det, at jeg begyndte at sortere i de opgaver, jeg satte til børnene, ud fra, om de havde lav tærskel, og om de havde højt til loftet. Så de opgaver, der havde højt til loftet, dem måtte jeg enten droppe, eller også så måtte jeg sørge for at etablere lav tærskel på dem. Hvis jeg virkelig gerne ville have, at børnene skulle arbejde med den her opgave, så var det min opgave at lave lav tærskel på opgaven. Det, der er super spændende ved den her didaktiske tilgang, det er, at man faktisk tænker faglige aktiviteter som værende sådan nogle længerevarende processer, der både har en indgang i opgaven, som altså skal have lav tærskel, men har også en lang proces, hvor børnene er i gang med opgaven. Fordi ofte så kommer vi lærere til at snakke om faglighed og didaktik som værende let eller svær. Og vi er meget bekymrede for lærere at give børn for lette opgaver, fordi det vil ikke være godt. Fordi så udfordrer vi dem ikke, og så lærer de ikke nok. Men når vi ser det med lav tærskel og højt til loftet princippet, så ser vi pludselig, jamen en opgave har et indgangsparti, og det skal være let. Og så har det en lang arbejdsfase, og det er selvfølgelig der, hvor sværhedsgraden den stiger, og hvor man som lærer bruger sit faglige overblik til at gå ind og puffe og give hints og give udfordringer til de børn, der har brug for, at opgaven den vokser. Så det er i hvert fald en af de ting, man kan gøre for at få aktiveret børnene på en måde. Rigtig mange
konflikter i klasserum udspringer jo af, at børn er i tvivl, om de kan finde ud af det, de skal lave. Og der kan det altså være rigtig godt at tænke i, at en opgave må gerne være meget, meget let at komme i gang med. Når de først er i gang, så er det, at vi skaber sværhedsgrad på opgaverne. Der er en, der hedder Peter Liljedahl her, og han har lavet noget, der hedder Det Tænkende Klasserum. Det Tænkende Klasserum, og også et rigtig, rigtig spændende bud til didaktikken lige nu. Og han siger faktisk, at det bedste er, hvis en tredjedel af klassen, hvis alle synes, den er let at komme i gang med, og en tredjedel synes, den er meget let at komme i gang med. Det er en fin opgave, der ser sådan ud. At det må gerne være så let, at børnene nærmest undrer sig og tænker, er det virkelig så let det her? Men Line, jeg sidder og får sådan en tanke. Jeg er lige gået i gang med at læse Harry Potter for første gang i mit liv. Og det er jo en helt fantastisk bog. Og grunden til, at jeg siger det er, så tænker jeg, en lav tærskel, hvis man så ville lave et forløb om Harry Potter, og man måske skulle skrive en opgave, eller man skulle udregne noget matematik i relation til Harry Potter. Og her der tænker jeg jo så måske sådan en indskoling eller mellemtrin. Kunne det være så, at man kommer ind som lærer eller pædagog og siger, prøv at forestille jer, at Harry Potter, døren går op lige om lidt, og indtræder Harry Potter. Udenfor, hvis I lige kigger ud, bliver det hurtigt mørkt. Og Harry Potter ser forskrækket ud, og I tænker måske, er det Voldemort, han er på vej hen imod. Altså, kunne det være sådan en lav tærskel, så man får aktiveret sin fantasi og tænker, wow! Ja. Og så senere hen, så bygger man langsomt på, altså, og fortæller. Du ved, man starter med lagkagen og hesten på taget, og så starter man, altså, og så går man ind i huset med det høje tag, hvor man så begynder at fortælle lidt, hvad det skal rent fagfagligt. Ja, det er et rigtig godt eksempel, og her, det er i hvert fald et rigtig godt eksempel på den lave tærskel. Alle er med, du har deres opmærksomhed, og du har lavet den her inviterende port. Og så gør det egentlig ikke så meget, at opgaven måske er lidt mere almindelig og lidt mere kedelig måske. Men du har skabt den her inviterende port, hvor børnene selv har lyst til at gå hen og tage i dørhåndtaget og åbne døren op. Det er den her frivillighed, som vi gerne vil skabe i didaktikken. Så altså, der vil jeg lige sige til alle jer, der sidder og lytter med og hører Line fortælle om det her, så næste gang I planlægger undervisning, tænk på huset, som Line hun sad med i hånden. Altså jeg sidder og bliver helt glad ind i, ved at jeg kan bare tænke på huset. Det er jo også en lav tærskel for mig, der lytter med. Jeg skal tænke på huset, når jeg planlægger min undervisning. Og tænk på, at enhver opgave, som vi har lyst til at få børnene i gang med, det er lidt ligesom et hus. Det skal have en indgang, og det skal ikke være sådan, at man snubler på vejen ud, eller på vejen ind i huset, eller at man synes, huset er meget uhyggeligt. Ja. Fordi så har man ikke lyst til at gå hen og åbne. Det her low floor, high ceiling didaktiske program, det er faktisk også et bud på differentiering. Og nu ved jeg ikke, jeg har haft det sådan i mange år som lærer, at det sådan næsten sortnede inde i mig, når nogen sagde differentiering. Fordi jeg har aldrig følt, at jeg kunne lykkes med det. Og det var fordi, jeg havde et billede inde i hovedet af, at den gode lærer, som differentierer sin undervisning, møder op med 4 forskellige opgaver. 4 forskellige opgaver tilpasset børnenes niveau. Det var ligesom mit billede af differentiering. Og det har faktisk, jeg tror aldrig, jeg er dukket op til en undervisning i en folkeskoleklasse med 4 forskellige opgaver til det samme emne. Det er simpelthen ikke lykkedes mig. Men det her, det kan jeg. Jeg kan lave en meget enkel opgave, og så kan jeg sørge for, at den opgave, at den har højt til loftet, sådan så jeg kan undervejs, hvor min tid og mine ressourcer og kræfter er frigivet, så kan jeg bedre etablere høj tærskel, og dermed differentiere undervisningen, altså undervejs. Ikke? Ja, spændende, og det giver så god mening. Jeg kan komme med et eksempel på, og det er sådan, hvis man skal forklare lav tærskel, højt til loftet. Sådan et spil som skak, det har højt til loftet, fordi man kan faktisk spille skak resten af sit liv, og det kan blive ved med at være spændende. Man får aldrig uddybet det spil nok. Man kan simpelthen blive bedre og bedre resten af sit liv.
Så det spil har i sig selv højt til loftet. Problemet med skak, det er, at det har også høj tærskel. Så når du møder spillet første gang, så kan du blive overvældet af, hold da op, det er forskellige brikker, der er rigtig mange, de kan forskellige ting, og der er strategi, og der er en plade. Så er det ligesom for mange elementer. Og det, der så er nogle snedige didaktikere, der har gjort, det er jo at etablere lav tærskel på skakspillet, så man starter med bundeskak, og så lærer man stille og roligt, hvordan man spiller skak. Men det er altså et godt eksempel på low floor, high ceiling. Ja. Det modsatte, det er for eksempel kryds og bolle for eksempel. Kryds og bolle har lav tærskel, underforstået. Du kan ret hurtigt komme i gang med kryds og bolle. Du fanger hurtigt i spillet, og du er i gang. Ikke? Så det har lav tærskel. Problemet med kryds og bolle, det er, at det har også ret lavt til loftet. Så når du har spillet kryds og bolle i et stykke tid, så er det sådan lidt, okay, det bliver ikke ved med at være lige sjovt, vel resten af ens liv, at sidde og spille kryds og bolle. Så det er bare for at illustrere, at de ting, vi omgiver os med, de har iboende sig, om de ligesom har højt til loftet, og lav tærskel, og høj tærskel osv. Og der siger Joe Bowler, at det er faktisk lettere at prøve at etablere lav tærskel på noget, der allerede har højt til loftet. For eksempel, hvis vi skulle udtænke, hvordan gør vi kryds og bolle til et spændende spil, som vi kan spille resten af vores liv, det er ikke en let opgave. Den er ret svær. Men det er lettere i hvert fald at tage et spil, som allerede, eller en opgave, en faglig opgave, der har højt til loftet, og så etablere lav tærskel på den. Og det er altså et rigtig godt fif, og det er her, hvor man som lærer bliver sådan lidt optaget af, det er spændende det her, hvordan kan jeg begynde at lede efter opgaver til mine elever, som har høj tærskel, og så langsomt etablere lav tærskel på dem, fordi så har jeg dem, og så differentierer jeg også. Yes. Spændende, Line. Ja. Wow. Nå. Så har jeg mit andet bud. Yes, det var det med cirkus. Shakespeare cirkus. Det er den med cirkus og Shakespeare, ja. Og det, jeg gentager det lige igen. Mere cirkus, mindre Shakespeare. Og nu bevæger vi os ind i det, hvor mit hjerte virkelig banker, og det handler om den skabende og kreative didaktik. Og når jeg siger mere cirkus, så er det et forsøg på at igen danne sådan en visuel anker omkring det, der er min hovedpointe her. Når man skaber noget sammen, for eksempel en cirkusforestilling, så har man skabt de bedste didaktiske betingelser for, at børnene de har en fælles drivkraft hen imod et mål, at de arbejder på en sag, nemlig deres cirkusforestilling. Hey, Saline, hvis jeg lige må byde ind, så du mener simpelthen cirkus helt bogstaveligt? Ja, men også overført betydning. Ja, okay. Yes. Ja, fordi der er jo noget med kaos. Der er jo noget med kaos. Cirkus er sådan lidt kaosagtigt, ikke? Ja. Men en af pointerne er at skabe noget sammen. Og man kunne også bruge det udtryk, som Helle Rabel og har været en af dem, der har udviklet, der hedder fælles skabende didaktik. Altså for sat noget i søen, som vi skaber sammen. Og det etablerer den her drivkraft, og det gør faktisk det magiske, at man som underviser, i stedet for at være den, der skal drive situationen fremad, så bliver man i virkeligheden sat i den situation, hvor man lige skal holde dem lidt tilbage, og hjælpe dem til at finde en god vej, for drivkraften har de selv. De vil gerne lave en cirkusforestilling. Og min erfaring, og det er et af de råd, jeg gerne vil give videre, det er at lede efter den slags skabende didaktik, hvor børnene faktisk kan parallellege lidt mere. Parallellege. Hvis I tænker på børnene, vuggestuebørnene i en sandkasse, de sidder med hver sin skovl i ret lang tid og har gang i hver sit lille sandslot, men de sidder i sandkassen, så de oplever en form for fællesskab, men de gør det, der hedder at parallellege. Og hvis man nu laver en cirkusforestilling, så er det en åben ramme,
Det vil sige, at børnene kan faktisk parallellege lidt i starten af cirkusforløbet. Det kan være, at der er en, der er rigtig god til at jonglere, eller gerne vil lære at jonglere. Det kan også være, at der er 2, der gerne vil lave et hestenummer. Det kan være, at der er en, der vil være tryllekunstner, men man kan ligesom etablere nogle små øer, hvor børnene bygger noget fagligt op ved siden af hinanden. Og det så til sammen giver den flotte cirkusforestilling. Det, der er fint, det er, at når man laver nogle skabende situationer, hvor børnene kan bygge noget op ved siden af hinanden først, så sker der ikke så meget, hvis den ene går lidt i kanalje og bryder lidt sammen og bliver lidt frustreret. Det ødelægger ikke hele cirkusforestillingen. Og jeg har prøvet at lave cirkus med børn mange gange, og der sker nemlig det, at nogen bliver frustreret undervejs. De synes lige pludselig slet ikke, det nummer skal være med, eller de bliver måske lidt uvenner med den, de skulle lave tryllenummeret med. Og så udgår det nummer bare, eller bliver til noget andet. Men det ødelægger ikke hele cirkusforestillingen. Så det vil sige, at vi har nu skabt en didaktisk situation, hvor der hele tiden er bagdøre ud. Men Line, nej, undskyld, ja. Bare fortæl færdigt, så kan jeg spørge lige om lidt. Man skaber en situation med nogle bagdøre. Ja, hvor børnenes konflikter og frustrationer ikke er ødelæggende for det fælles projekt. Det vil altid være muligt. Lad os nu sige, at der er 2, jeg kan huske nogen, der skulle lave sådan et sabelnummer, hvor de havde en gammeldags skraldespand, og de skulle stikke sabler ind. Og de havde vældig gang i det nummer. Og det arbejdede de på at forfine, men så kom der en konflikt. Og så udgik det nummer. Til gengæld var der så 2, der fandt de hurtigt på et andet klovnenummer, de kunne lave, og nogle andre lavede et hestenummer. Og det skete der ikke noget ved. Ja. Hvis vi havde lavet en Shakespeare-forestilling, så havde alles replikker alle havde gjort sig afhængige af, at alle i klassen gør nøjagtigt, hvad de har fået besked på. Og at hvis at de replikker bliver sagt på præcis den måde, man har forberedt. Og hvis en person hvis et barn pludselig bliver frustreret, eller der opstår en konflikt, så kan den faktisk bremse hele processen. Og det kan blive vældig svært for alle pludselig at være med i Shakespeare-stykket, fordi nu er der nogen, der ikke vil være Macbeth mere, eller hvad det nu er. Ja. Så vi kan også lige berolige alle de engelsklærer, der sidder og ser med, at det er altså ikke en hets mod selveste Shakespeare. Nej, vi kan godt lide Shakespeare. Og jeg skal jo også sige, det er jo ikke fordi, man aldrig skal lave et Shakespeare-stykke. Men man kan se barnets skoletid som en udviklingsproces hen imod mere og mere forpligtende didaktiske fællesskaber. Men har man en klasse, hvor man oplever, der er rigtig meget potentiel konflikt her, når vi skal i det her klasserum, så kan det være en kæmpe fordel at tænke i det her princip med parallelleje. Ja. Hvad kan jeg lave i min didaktik, hvor jeg får børnene til at arbejde mere parallelt i starten af forløbet? Men Line, er der sådan noget... imod en mere gensidig forpligtende faglig oplevelse. Ja, Line, så sidder jeg og tænker, er der sådan noget, man skal være opmærksom på, hvis man nu som lærer eller skolepædagog skal i gang med det her, og man tænker, oh my god, hvordan kan det give færre konflikter, eller sådan at lave et cirkus ligefrem? Altså, det er jo så godt, at de sidder ned, og der er stille, og så kan jeg kontrollere klassen. Så når man sætter jo ligesom børnene fri her, så man kunne godt tænke, det må da give mange flere konflikter, og være meget mere besværligt, end altså, at sidde ned og lave en opgave. Det er en rigtig god pointe, og det... Jeg håber jo, at lærere og pædagoger har mod til at invitere en lille smule kaos ind. Og jeg vil sige, det vigtige for at kunne føle, at man har kontrol med kaoset, det er netop, at man får lavet sine kreative processer lidt som øer. Hvis man nu tænker, den her klasse, de har det virkelig svært sammen. Jeg tror, vi skal lave noget kreativt. Vi laver et Shakespeare-stykke. Vil du se det? Så har vi skabt en situation, hvor børnene er
utrolig afhængige af hinandens handlinger, og det er meget, det vil sige, den mindste konflikt, bøvl og ballade vil have stor konsekvens for gruppen. Ja. Hvorimod cirkusforestillingen, lad os nu sige, at vi sætter det her i gang, og der ender med at blive 4 numre, og 3 numre udgår i sidste øjeblik. Men det blev stadigvæk en cirkusforestilling. Ja. Vi lykkedes, og så kan det jo så være næste gang, vi laver noget, at der er flere, der lykkes ind i det. Ja. Jeg kan komme med et andet eksempel, også fra det sådan meget håndgribeligt skabende didaktik. Det her, det er fra et forløb, jeg lavede på en skole, hvor alle børn fra 1. klasse til 7. klasse byggede biler i en uge. Det, der var det snedige ved det her forløb her, det var, at hver barn bygger sin egen bil. Og her har vi det der parallelleje-princip igen. Så hver enkelt barn bygger sin egen bil. Derudover var de samlet i nogle mekaniker-teams, hvor de kunne hjælpe hinanden og møde og inspirere hinanden og sidde sammen og bygge. Men de byggede på hver deres bil. Og det betød, at når et barn blev rigtig træt af det hele, eller havde brug for at gå væk, og hvad ved jeg, gå en tur rundt om skolen, så havde det ingen konsekvenser for de andre børns bilprojekt. Og det er den bagdør, man har brug for at konflikterne ikke bliver ødelæggende. Fordi så gjorde det jo ingenting, at der var nogen, der tog en pause og blev lidt frustreret, fordi de andre byggede bare videre på deres bil. Og det er en af de ting med det skabende, at nogle gange som lærer, så kommer vi tænker, nu vil vi lave noget rigtig spændende og kreativt, og så siger vi, I 4 mand om at bygge sådan en bil her. Og så danner vi nogle 4-mandsgrupper, og så får vi konflikt og ballade og gråd og tænders knissel. Og det er i virkeligheden, og nogle gange kan børnene, fordi endelig sker der noget, de skal bygge en bil. Ikke? Og nu skal de så gøre det sammen med 4 andre, og alle beslutninger skal træffes med 3 andre i klassen. Og det der lyst og drivkraft, de lige havde, nej, vi får lov til at bygge, endelig skal vi lave noget med tape og pap og sådan noget. Der er de så pludselig fanget ind i en ny kompleksitet, som er grupperne og hinandens beslutninger. Og det kan man faktisk didaktisk set ret let komme ud af ved at lave de her parallelleje-situationer, hvor børnene får lov til at bygge på deres egen bil, og så samtidig indgå i et gruppearbejde, hvor de deler viden og hvor de arbejder sammen. Og Line, jeg synes jo også, det er en spændende pointe, at du lavede det her projekt, du sagde fra 1. til 7. Altså, det er bare fordi, der er jo nogen, der kan sidde og tænke, hvis man er udskolingslærer, cirkus, bygge biler, jeg er udskolingslærer, hvad skal jeg gøre? Men der er din erfaring også, at på 7. klasses niveau, der er det her også en didaktik, den her med parallelleje, fordi man siger også parallelleje, altså det kan lyde lidt varmligt, men jeg er jo ikke med, hvad du mener, men prøv at gå lidt ind i dine erfaringer med 7. klasse, altså udskolingen og det her princip. Jamen, altså det her, hvis man nu laver det her med en 1. klasse, så bliver de jo meget fanget af processen, og de vil have nogle motoriske udfordringer, ting og sager, man hjælper dem med. Når vi går ind i 7. klasse, så vil der være en helt anden faglig tyngde i sådan en bil som den her, fordi de skal til at arbejde med, projektet med bilen her var, at der skulle ligge terninger herop i bunden, det er en mælkekarton, og så skulle bilen køre ned over en rampe, hvor den skulle have, nu skal jeg lige se her, hvor den skulle have nogle taktile udfordringer. Den skulle hen over noget kyllingenet og noget sandpapir og ting og sager. Og det vil sige, at den her bil har et vejgreb, der skal arbejdes med. Den har en affjedring, som skal forfines og bearbejdes. Så har den en stabilitet, og hvis ikke de får arbejdet med bilens konstruktion, så kører den til siden og kører ud over kanten. Og her er der en hel masse faglig viden, der skal i gang, og en hel masse eksperimenter, der skal udføres. Og de var ude og snakke med nogen, der havde styr på biler, og de havde materialer med hjemmefra, som kunne skabe den her affjedring, så
pointen var, at der var 6'ere heroppe, og når den så kørte ned ad rampen, så skulle de tælle, hvor mange 6'ere der var tilbage. Og så skulle de faktisk gange antal 6'ere med det antal centimeter, den bilen kunne køre fri af rampen. Wow. Så lavede de en bil, der havde en super vejgreb, høj stabilitet, rigtig god affjedring, så blev tallet højere. Sådan så de havde mange 6'ere tilbage, og bilen kørte fri af rampen. Der er også en masse ting omkring vægt og hastighed, altså hvor fysiklærerne er udmærket klar over, hvad det er for et fagligt emne, man går ind i der. Det hele handler om jo, kan man som lærer se det faglige potentiale. Og det her, det er jo også et eksempel på lav tærskel og højt til loftet. Ja, og det giver jo så god mening, alt du lige ramsede op i forhold til udskoling, at man kan jo gøre den der, altså der er jo virkelig lav tærskel. Og så kan du gøre det sindssygt komplekst med alle mulige udregninger, matematiske udregninger. Ja, der er simpelthen højt til loftet på den her. Og jeg vil gætte på, at hvis du tog en ingeniør og satte ham til at lave den her opgave, så ville han kunne lave rigtig mange undersøgelser af, af bilens køreegenskaber og kunne skrive en lang rapport, som var dybt faglig. Så det, men en interessant ting ved det her med det kreative, det er altså i forhold til konfliktniveauet, det er at sørge for, at det man sætter i gang, selvfølgelig har noget fællesskabende over sig, men også samtidig lade børnene arbejde nu selvstændigt, i hvert fald starten af den kreative proces. Men Line, så tænker jeg jo på selvbestemmelsesteorien, som både du og jeg har beskæftiget os med en hel del, og det er jo, at man understøtter autonomibehovet big time, og det ved vi jo engagerer og motiverer. Altså autonomibehovet, det der med, at man er medbestemmende, og man føler, at man sidder bag rattet i den opgave. Præcis. Altså, man konkret sidder bag rattet. Så det er jo bare, altså det er jo også, det kan man også lige have i baghovedet, hvis man tænker, jamen, hvorfor er det så godt det her? Jamen, man understøtter faktisk et vigtigt psykologisk behov, autonomibehovet. Samtidig med, at der også er en klar struktur, altså i forhold til kompetencebehovet, at man skal kunne føle, yes, det kan jeg godt. Og så er der jo samhørighedsbehov. Selvom man sidder og parallellejer, så er man jo fælles om det her projekt, og man kan lige gå hen og spørge makkeren, og man kan sidde og grine, og så du det? Og så der er jo rigtig meget på spil her, i forhold til, hvorfor det engagerer og motiverer. Og også det her med, hvordan kan konfliktniveauet falde, hvis vi sætter børnene fri? Jamen det kan det jo, fordi vi understøtter de 3 psykologiske behov, som vi ved engagerer og motiverer. Så altså, det kan man jo også lige have i baghovedet. Altså når man sidder og tænker, sådan, tør jeg gøre det her, når jeg så skal ud til min klasse og planlægge et forløb om en uge? Jo, det er en rigtig god pointe, at de her 3 psykologiske behov, de bliver så fint understøttet, når vi arbejder konkret og praktisk og skabende. Sådan så, at konfliktniveauet, det af sig selv vil dale. Men det er altså vigtigt, at vi ikke får lavet projekter, som bare giver børnene en ny kompleksitet. For eksempel at skulle lave noget i en firmandsgruppe og skulle træffe alle beslutninger sammen med 3 andre. Så har vi tilføjet en ny kompleksitet, som i virkeligheden bliver endnu et konfliktpotentiale. Ikke? Og en af de ting, som jo også er vigtige, og det lyder virkelig banalt, ikke? Men hvis materialerne er forholdsvis billige, nu kig på den her, det er en mælkekarton og nogle mælkelåg og nogle grillspyd og nogle strips. Ikke? Jeg tror faktisk, at der blev bygget biler. Der blev måske bygget 400 biler, og jeg vil gætte på, at vi har brugt samlet set 200 kroner på materialer for at få de 400 biler bygget. Men det er jo også reducerende i forhold til stressniveau og konflikter, at man sørger for, at de ting, man sætter i spil, at de er så billige, at det gør ikke noget, når det ikke lige går efter planen. Og det kunne for eksempel, jeg ved godt, der er en masse, der er virkelig glade for eksempel robotteknologi og 3D-print og så videre, de her meget teknologitunge praksiser. Og
der er ingen tvivl om, de har fascinationskraften, så hvis I tænker på den inviterende port, hold da op, hvor har man lyst til at printe noget i 3D-print. Så det inviterer, og det er super godt. Det har lidt høj tærskel, men det har et andet problem, nemlig en høj pris, en udgift, og plus en meget sådan, det er kun få, der kan prøve det. Så det er en opmærksomhed på, hvor er mine flaskehalse henne i didaktikken. Men og så prøve at løsne dem op, ikke? Jamen, jeg synes jo også, det virker så, nu er vi så meget konkrete i forhold til det her bilprojekt, men der er jo også noget fint ved, at de kære børn og unge skal have noget med hjemmefra. Altså jeg går ud fra, at så tog man lige det, man havde, og det er jo også spændende. Altså, wow, jeg skal have noget fysisk med, vi skal bruge til at bygge noget. Altså, jeg sidder allerede og tænker, den vil jeg gerne lave, ikke? Altså. Ja, og det interessante var også, en ting var, at de samlede jo mælkekasser i et stykke tid, og vi havde samlet mælkelåg fra deres skolemælk. Men der gik heller ikke længe, før de havde ting med hjemmefra, fordi de går jo hjem og siger til deres far, vi er ved at bygge biler, og vores bil kan ikke gøre det her. Og så engagerer far sig lige pludselig og siger, men kunne du ikke tage det her med og prøve, ikke? Ja. Jeg vil også sige, jeg har opdaget også, at når alle bygger biler på samme tid, så blev det lige pludselig vildt spændende for 3. klasse at komme ned og besøge 7. klasse og se, hvad de havde fundet på. Aha. Så det her med at få lov til at se og blive inspireret af, hvad har de store fundet på? Og her er der jo ikke noget med, det er jo ikke snyd, at man går rundt og finder ud af og bliver klogere på, hvad har nogle af de dygtige elever lavet ved deres biler. Så der kommer jo sådan en form for organisk videndeling, som jo er vildt dejligt for børnene at opleve, at de faktisk gerne, de opsøger viden på egen hånd. Ja, og så bliver der skabt relationer på tværs af klasser. Og her tænker jeg jo også straks forebyggelse af konflikter, fordi når vi kender hinanden, så er det lidt sværere at drille hinanden. Lige præcis. Ja. Men Line, er vi nået til råd nummer 3? Ja. Jeg sidder i hvert fald spændt og venter. Yes. Jeg skal lige se, om må jeg sige en ting mere om cirkusprojektet? Yes. Det er fordi, når der nu er nogen, der siger, at cirkus, det er jo ren gak og løjer og hygge, så vil jeg sige, det kommer an på, hvor opmærksom du er som lærer på, hvad for noget faglighed, der udspiller sig. Da vi havde lavet, jeg er dansk lærer, og da vi havde lavet cirkus i vores klasse, så viste det sig, at jeg i mange år efterfølgende kunne bruge cirkusprojektet som en kropslig erfaring med nogle meget vigtige danskfaglige begreber, nemlig for eksempel komposition. Børnene havde nemlig fundet ud af, hvis de skal løbe ind og smide en lagkage i hovedet på en anden, så kræver det en lille form for opbygning af en scene. Det kræver faktisk, du kan ikke bare løbe ind på gulvet og smække en flødeskumslagkage i hovedet på en anden, så er der ingen, der griner. Man er ligesom nødt til at bygge det lidt op. Der skal være nogle personer, man får sympati for. Der skal være nogen, som man opdager, det er dem, der skal drille. Og så skal der ske noget med træ. Det skal være sådan noget med, først sker det ikke rigtigt, så sker det heller ikke rigtigt, og 3. gang sker det. Det er ligesom sådan, man konstruerer et cirkusnummer. Sådan, så det er spændende at se på. Ja. Hvis man bare løber ind og falder over noget, så er det ikke sjovt. Man er ligesom nødt til at bygge det op. Ja. Og den erfaring, den havde børnene fået helt ind i kroppen ved at bygge deres egen cirkusforestilling op. Så når jeg skulle have dem til at skrive noveller senere, så skulle jeg sige, det er faktisk det samme, som da vi lavede cirkusforestilling. Wow. Du kan ikke bare i linje 2 dræbe 10 mand. Det er ikke interessant. Vi er nødt til at have bygget den her historie op, lige så vel som at personerne i cirkusforestillingen skulle jo have en eller anden persona. Det skulle være noget. Det skulle være lidt interessant figur. Og det samme skal de jo bruge i deres noveller. Så jeg endte jo med, at den cirkusforestilling var mit go-to på mange danskfaglige områder. Også noget i forhold til med læseren og afsenderen og modtageren og alle de her ting, er jo også elementer, der er eksisteret i vores cirkusforestilling. Ja. Der er så meget fagligt ude at gå, hver eneste gang vi skaber noget. Så vi skal bare få øje på det.
Og det er jo også en mega vigtig pointe, fordi du sagde selv det der, så det ikke bare er gak og løjer. Sådan kan det jo se ud udenfra. Ja, nu skal de bare lave sjov og ballade. Hvad lærer de ved det? Ja. Ikke? Men der er så meget, altså... Der er så meget, men nogle gange opdager man det på bagkant. Ja. Der skal man lige være lidt vågen, fordi det ikke, jeg havde ikke tænkt på det, før jeg satte cirkusforestillingen i gang. Det var først noget, jeg opdagede, at det blev jeg ved med at bruge som faglige trædesten. Ja. Og fordi man har brugt tid på det, og man har skabt noget sammen, så bor det inde i børnene som en kropslig erfaring med, hvad er spænding? Ja. Jamen, det er det her. Ja. Så, yes. Det sidste råd, jeg har i forhold til didaktikken, det handler om at prøve at lave nogle didaktiske greb, hvor barnet træder i figur. Det lyder måske lidt mærkeligt, men vi har haft en meget lang periode, hvor vi har været meget optaget af form. Hvis jeg skal gøre det helt konkret, så lad os sige, at vi sætter børn til at skrive et eventyr. Så kan vi godt finde på som lærer at sige, du skal skrive et eventyr, der skal være noget med træ med, fordi det er et genre-kendetræk, eller et genre-træk. Der skal være en helt og en modstander, og der skal ske noget på den og den måde, altså og der skal være en frø med. Man går ligesom ind med nogle formelle krav først. Og det vil sige, at børnene bliver sat i den situation, hvor de skal lykkes med at udfylde den form, som læreren har givet. Og det der sker, når man gør det på den måde, det er, at barnets identitet bliver mindre vigtig. Det er ikke så vigtigt, hvad barnet har fundet på i eventyret, men det vigtige er, om de har alle de genretræk med, vi har bedt om. Ja. Og det kan også betyde, at alle de eventyr, man så bagefter skal læse, de bliver rimelig kedelige. Så nu har man kommet til som lærer at skabe en situation, hvor barnet skal opfylde nogle helt klare forventninger, og man synes, man keder sig egentlig også lidt ved de eventyr, man har fået ind. Ikke? Og der er mit råd, at man prøver at lave nogle mere åbne opgaver, hvor barnets tanker og mystiske erfaringer og sjove idéer træder tydeligere frem. Og så ligesom skruer lidt ned for fokus på form. Og jeg ved godt, at form, det er jo faglighed. Det er jo faglighed, så man vil sige som dansklærer, jamen skal de slet ikke lære alle genre-kendetrækkene og sådan noget. Og jo, det skal de, men der er så god tid i løbet af et skoleliv til at lære genre-kendetrækkene. Det vigtigste er faktisk, at børnene kan mærke, at min lærer ved, hvem jeg er, og min lærer interesserer sig for, hvem jeg er. Så hvis man har skrevet et eventyr, som måske kun har et genretræk med, men det er et fuldstændig vildt eventyr, hvor barnets fantasi har stukket helt af, så skal man som lærer interessere sig rigtig meget for det. For så har man lært barnet lidt mere at kende. Ja. Og det er sådan... Jeg har nogle gange talt med nogle udskolingslærere, som siger, det er godt nok, altså... Jeg gennemgår alle de her ting, som de skal huske i deres novelle, og så gider de ikke. Det bliver sådan lidt dødssygt det hele. Ikke? Og der vil jeg sige, tag alle de der kendetegn ud, og så prøv at få dem til at give mere af sig selv, så du lærer dem at kende. Og når du giver feedback på eventyret, at du så giver feedback på der, hvor nerven er. Jamen, har du erfaringer med, hvordan gjorde du selv det her rent lavpraktisk? Altså, havde du sådan okay, så laver jeg sådan to stile, hvor vi giver den fuld smæk på kendetegn og sådan i såkaldt klassisk fagfaglighed, og så har jeg 3 stile, hvor jeg simpelthen vægter det personlige, og de skal træde ind i universet og vise mig, hvem de er. Eller hvordan gjorde du noget bestemt? Jeg gør det,
at når jeg læser en tekst, og det er faktisk uanset om det er fra et barn eller en studerende på KP, at jeg først er optaget af, hvor er deres engagement henne? Hvor folder de sig ud som mennesker? Hvor fortæller de mig, hvad de er optaget af? Hvad interesserer de sig for? Og så bliver jeg i det område og giver dem feedback på det. Og så vælger jeg en formel ting, som jeg vil hjælpe dem med. Ja, får de det at vide på forhånd? Er det den måde, du gør det på? Er det vigtigt at italesætte? Prøv at høre her, kære børn og unge. Det jeg gerne vil se, det er jer. Hvem er I, når I skal svare på den her? For der er jo nogen, der vil sidde og tænke, når jeg skal huske at være meget sådan, skrive på sådan en bestemt måde, og opfylde et genretræk sikkert, og huske at have det her med, fordi det er jo det, læreren normalt gerne vil se. Yeah. Hvor jeg sådan tænker, hvordan får man lige fortalt, at det er faktisk noget andet, jeg også vægter højt? Ja, altså jeg har, især når jeg rammer uddannelse som pædagog, så er der nogen, der forventer, at de får feedback efter et skema, hvor jeg er inde i alle formalia, og ligesom vægte, hvad de gør. Og der har jeg sagt til dem, det er ikke sådan, jeg gør. Sådan giver jeg ikke faglig feedback. Jeg orienterer mig efter det, som I interesserer jer for. Og så ser jeg de faglige perspektiver i det, og får vi også en faglig snak omkring det, I er optaget af. Ja. Og så vil jeg selvfølgelig pege på et par steder, hvor de gør noget, der passer rigtig godt i formen. Ja. Det kan være en aflevering på pædagoguddannelsen eller på læreruddannelsen. Og så vil jeg hjælpe dem videre med i forhold til næste skridt, i forhold til at lykkes med den her form. Ikke? Ja. Så der kan jeg godt være eksplicit med det. Jeg kan ikke huske, om jeg har gjort det med skoleelever, men jeg synes, at i de år, jeg har været lærer, der er det blevet et voldsomt pres på det formelle. Ja. Og en fascination af, at vi kan lave kæmpe skemaer, hvor vi kan give feedback på alle mulige detaljer. Og det mener jeg ikke er gavnligt. Jeg har fundet et udtryk, som er sådan lidt ulækkert, men til gengæld så husker man det. Og det er, at der er nogen, der har sagt, at når vi gør sådan, så kan man kalde det for formssnot. Altså, at vi tager en opgave, og så bliver det bare til sådan en stor gang formssnot. Ja. Eller når vi giver feedback, så pladrer vi den til også med formsnot. Og det her, altså snot er jo sådan noget klistret noget, ja. Som ikke rigtig skal noget. Det er, sådan, det er egentlig bare temmelig irriterende, ikke? Og jeg har sådan et billede af, at hvis man gerne vil have børnene til at engagere sig i en opgave, man har fundet på, hvis man så de første, og lad os nu sige, det er at løbe 100 meter, hvis vi så putter formsnot ud på de første 20 meter, og så siger vi så, værsgo, vi tæller ned, 3, 2, 1, løb. Og så de første 20 meter, der løber de i snot. Ja. Og så er det først efter 20 meter, at de får fat i underlaget og kan løbe. Og man kan jo næsten se for sig, hvad der sker, at det bliver jo en eller anden form for gliden rundt i form de første 20 meter. Og det skal vi prøve at mindske, og ikke bare pladre ting til med snot. Ja, og her der tænker jeg sådan, i forhold til emnet her i videoen med konflikthåndtering, så er det vel også noget med at lave spændende opgaver, der motiverer, så man ikke som elev sidder og tænker, det gider jeg bare overhovedet ikke, og så opstår der en konflikt sådan rent fagligt i forhold til indholdet i undervisningen, hvor hvis man tager udgangspunkt i, at man gerne vil have fokus på, hvad byder de ind med, og gøre det mere spændende, så er der ikke så stor modstand imod den opgave, man som barn eller unge får stillet. Er det sådan den vinkel, jeg skal tænke med i forhold til konflikthåndtering? Ja, når vi tænker på det på den måde, så forudsætter vi, at en stor grad af frustration kommer af, at man ikke kan overskue opgaverne. Ikke? Jo. Det er det her formsnot medvirkende til. Der er også en anden del af det, og det er, kan min lærer lide mig? Ved min lærer, hvem jeg er?
Og hvis man får lavet nogle opgaver, hvor børnene kan vise, hvem de er, fortælle et eventyr, hvor der virkelig sker nogle helt andre ting, end vi havde regnet med, og det passer slet ikke med genrekravene, men hold da op, nu er jeg lært Gustav lidt bedre at kende. Yes. Plus, hvis Gustav læser eventyret op for sin klasse, så har andre også lært Gustav bedre at kende, fordi nu har de hørt fuldstændig vild historie om, hvad det er, drager og frøer og ting og sager. Så det er også noget med at få lov til at være den, man er i et fællesskab, og få lov til at træde i figur, som den person, man er. Det tror jeg også er konfliktforebyggende. Ja. Og så har man en klasse, hvor der er et højt grad af konfliktniveau, så dels det her med at lave tærskel på sine opgaver, så man undgår alle de konflikter, der knytter sig til, at de er bange, for de ikke kan finde ud af det. Men også lave noget, hvor de træder i figur over for hinanden, og kan vise og fortælle, hvem de er. Yes, og det minder mig lidt om... det faglige til det, altså brug det faglige, det at skrive historier, det at lave film og lave podcast, få det til at handle om noget, der har betydning for eleverne. Fordi så får man skabt noget, de er sammen om. Ja, og det minder mig om sådan et billede, der er den brede vej, og der er den smalle vej. Og hvis man vælger den brede vej, jamen, så opfylder man alle formkravene, og man gør det, alle andre har gjort 1000 gange før. Men hvis man vælger den smalle vej, jamen den er lidt mere sådan, der er måske lidt mere grus og store sten, og skoven den tætner ind, og det kan være svært og sådan noget. Det er så også der, hvor man sådan giver den fuld skrue, og man får vist sig selv, og man prøver, og man kæmper. Altså, hvor jeg tænker, at det billede kan man jo også bruge, at det skal også værdsættes og påskyndes, når de kære børn og unge, de vælger den smalle stil. Altså i forhold til bare at gøre det, alle andre har gjort 100 gange før, med nogle genrekrav og sådan noget, ikke? Ja, det er et rigtig godt billede. Og så synes jeg også, at vi også skal huske, at vi står jo i skolen over for en kæmpe udfordring med den her AI og vores teknologier, at den teknologi er super god til at opfylde formkrav. Så vi kunne på et splitsekund generere 100 eventyr, der alle sammen opfylder alle formskrav. Ja, vigtig pointe. Yes. Det er no sweat, og det tager 20 sekunder. Og sådan, det er den fremtid, børnene går i møde. Og det vil sige, at i virkeligheden, så har vi nu et værktøj, som med lethed kan opfylde formskrav. Så nu bliver det spændende jo ikke, at man skal lære at opfylde formkrav. Det spændende bliver jo, kan jeg træde ind i den her verden som et menneske, der kan bidrage, og kan jeg finde ud af at knytte mig til andre? Kan andre lære mig at kende? Yes. Kan jeg skelne imellem ting, som er skabt på AI, og ting, der er menneskeskabt? Hvor er der noget nerve henne, og noget menneskelighed? Så vi står jo, altså, det er jo ikke interessant længere, om man kan opfylde formskrav på samme måde. Helt korrekt, fordi det har vi bare en robot til. Bing! Men Line, jeg fornemmer, at det var simpelthen dine 3 greatest hits, dine 3 bedste råd i forhold til, hvordan vi forebygger konflikter. Og vil du sådan her til slut lige ridse dem op? Hvordan var det nu, der var det var det her kinderæg, jo, ikke? Ja, jamen jeg havde 3 hovedpointer, og det ene har jeg lånt fra Joe Bowler, som hedder low floor, high ceiling. Lav tærskel, højt til loftet. Yes. Og simpelthen kigge vores didaktik igennem, for at se, får vi lavet noget inviterende undervisning, får vi etableret lav tærskel, og får vi samtidig inviteret højt til loftet, får vi udfordret dem på gode måder. Så det var low floor, high ceiling, og så var der mere cirkus og mindre Shakespeare. Og det var en reference til det skabende didaktik, der hvor vi skaber noget sammen, og hvor vi inviterer lidt mere kaos ind, og samtidig prøver at være opmærksom på, kan vi skabe de her lidt parallel situationer for børn, hvor vi ikke kommer til at give dem en super lækker opgave, men samtidig en super høj kompleksitet i forhold til grupper. Og lukke lidt kaos ind, og så samtidig være super ops på, hvad får de egentlig ud af det? Hvad for nogle faglige tråde kan vi trække ud af de her
ting, vi sætter i gang. Og så den sidste ting, det er at sætte barnet før formen. Så vi ikke drukner hinanden i formsnot. Ja, den vil hænge ved, den der med formsnotten. Ja, det er faktisk derfor, jeg bruger udtrykket, fordi det er så ulækkert, så man husker det. Så det er lidt snyd. Ja, jamen det virker. Og Line, noget, der måske også virker, det er jo den der med et fun fact om dig. Jeg ved ikke, om du overhovedet har haft båndbredde. Nej, det har du ikke haft båndbredde til at tænke over, vel? Må jeg så ikke byde ind? Jo. Så skal vi se, om jeg har husket rigtigt. Men Line, du ved, ligesom fra, og alle jer kære mennesker, der lytter med derude og ser med, så tror jeg, at de fleste af jer, I kender Batman og Superman, og som har sådan en dobbelt identitet. Og så kan jeg virkelig spoile her, eller sådan, lave sådan en lille cliffhanger. Line har også en dobbelt identitet, hvor hun nogle gange tager noget, der minder om en kappe på. Men det er en dobbelt identitet som havfrue. Line, hun er vild med vand, og hvis der er noget, I ikke ved om Line, tror jeg, så er det, og Line, her der skal du virkelig lige korrigere mig, hvis jeg husker forkert, Mette Jacobsen, ikke? Hun var jo en mega kendt svømmer på et tidspunkt for 30-40 år siden, er det ikke cirka det omkring 30 år siden, Mette Jacobsen? Hun vandt stort og hvidt, og hun var også med til OL og sådan noget. Og Line, du lå jo lige i slipstrømmen på Mette Jacobsen. Tror jeg, nåede at blive lidt professionel svømmer, og du har vundet DM-medaljer i svømning og sådan noget. Altså, det tænker jeg, er et fun fact. Jeg var i hvert fald heldig med, at Mette Jacobsen, hun var jo simpelthen helt suveræn, og rigtig god til fly, rygkrål og crawl. Og jeg var god til brystsvømning, så jeg fik lov til at supplere hende, når vi skulle lave holdkapper for Danmark i den periode. Ja. Vandt du ikke DM? Var der ikke noget med det? Jo, i mine stilarter, ikke? Brystsvømning. Ja, det er da for vildt. Så huskede jeg rigtigt. Så det synes jeg er en god tanke, lige at slutte af med, at vi har en DM i svømning-mester, der også er ekspert i didaktik. Så yes, men altså Line, så vil jeg til at runde af og sige kæmpe med hjertet tusind tak, fordi du har taget dig tid til at være med her i dag og dele ud af din visdom og dine 3 greatest hits. Jeg er så inspireret, og jeg håber også, at alle jer, der har lyttet med og set med, har fået gode idéer til, hvad man kan lave rent didaktisk, hvis man vil forebygge konflikter. Og jeg er allerede i gang med at planlægge det næste afsnit med en ny spændende gæst, og som altid så spoiler jeg ikke, og jeg fortæller ikke, hvem det er. Det lader vi være en cliffhanger, men glæder jer til næste afsnit af videoserien her. Og så alle jer derude, kære mennesker, have en rigtig dejlig dag, og vi ses på gensyn. Og Line, endnu en gang tak. Selv tak, Mette.